guys, og velkommen til den her vlog igen. Jeg er i Australien igen. Og det her er mit hjem. Jeg bor inde i et skur, men I kommer til at se det meget mere. Jeg skal vise jer det hele. Og jeg skal lige slukke lyset. Men nu skal jeg lige op i hytten. Det her er hytten. Jeg er simpelthen henne og besøger min kæreste igen. Og lige nu der befinder vi os ikke i Sydney, men sådan 4 timer uden for Sydney i noget, der hedder Torrens Gate i Blue Mountains. Så vi er ude på landet her i Australien. Og i dag der er det fredag den 14. april 2023. Jeg starter vloggen nu, selvom at jeg har været her i lidt over en uge, men jeg havde bare lige brug for lidt ferie og sådan. Det er meget anderledes. Vi er meget ude på landet. Vi er meget ude i ingenting. Men det er også en oplevelse. Og det, der larmer lige nu, er, at min kæreste tager lige en skyller. For lige at give sådan en opsummering på, hvad det egentlig er, der sker, så er det jo fordi, at tilbage i november, så valgte min kæreste at rejse ud i verden. Primært i Australien, fordi han skulle ud på sin livsrejse. Og han er udlært tømmer. Skjolde? Ja. Er du færdig? Min kæreste, han er udlært tømmer, så han ville gerne ud og være tømmer ude i verden. Og nu er han lige nu i Australien, i Torrens Gate. Så det, der sker lige nu, er, at vi bor 5 mennesker, og det er min kæreste og 3 af hans danske kammerater hjemmefra. Drengene, de bor heroppe i hytten. Der er et værelse der, og der er et værelse der. Men der er ikke nok værelser, så min kæreste og jeg bor nede i kælderen, som jeg også kommer til at vise jer. Men de arbejder i hvert fald her mandag til fredag som tømrer, og så sådan i weekenden har de fri. Så vi står op kl. 5:45 hver dag, og fordi jeg ikke tør at sove nede i den der kælder alene, så går jeg altid med herop, og så ligger jeg lige der. Men i dag er det som sagt fredag, og jeg var faktisk lige med min kæreste ned og arbejde, fordi han skulle arbejde lige hernede ved hestene. Klokken den er 9, og så sagde han til mig, at han faktisk havde fået fri. Men det er jeg så glad for. Så nu er det weekend. Tidlig weekend. Meget tidlig. Min kæreste lige kommer ud af sin brusebad, så jeg har lige fået til opgave at skulle koge noget vand. Han er nemlig, han drikker kaffe. Jeg kan ikke lide kaffe, men det gør han. Og de har sådan en her i hytten, som man skal opvarme på sådan en gaskomfur. Det må jeg nok. Oh, what? Shit. Hvorfor var den så sindssyg? Så er der snart kaffe. Tag manden. Han er lige nede i vores kælder for at tage tøj på. Men jeg tullede egentlig bare lidt rundt ned på græsplænen sammen med hestene og kædede mig lidt. Klokken var mega tidlig om morgenen. Og så kom han hen til mig, som sagt, og sagde, at han havde fået fri, og nu skulle vi på eventyr. Så jeg tænkte, at det var fed mulighed for at starte vloggen, for jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Min kæreste, han har været her i sådan 11 uger eller sådan noget. Han har været her i virkelig lang tid. Han har været her siden starten af februar. Fordi da jeg tog hjem fra Sydney, da jeg var i Sydney for 2 måneder siden, måden det er allerede 2 måneder siden, jeg føler lige, at jeg har været der, der tog de herud på landet for at arbejde. Så de har været her altid indtil da, og ja, jeg synes også lige, at jeg skulle se, hvor de arbejdede. Så købte lige flybilletter hertil. Det kommer han jo. Vi skal have Nutri-Grain. Det her morgenmad, det smager sygt godt. Jeg har det desværre ikke i Danmark. Vil du hej for vloggen? For vlog. Langt i siden. Ja. Australien igen. This vlog is gonna be epic. Part 2. Er en god portion. Jo. Der er sådan en flod lige hernede, hvor man vitterligt kan drikke vandet, der er i den. Det er ret sejt. Jeg var spider i sådan 6 år, og det minder mig om at være på spiderlejr, det her. Min mouse. Min kæreste, aka fixeren, har fikset en eller anden bil til os. Og jeg ved ikke, hvor han tager mig hen, men han siger, det bliver en heldagstur, og at han har fikset en sej bil. Det var dernede, min kæreste havde arbejdet i dag. Så smuttede jeg bare lige derned. Og vi er jo i Australien, så der er alverdens dyr, og der er simpelthen også dødelige slanger og edderkopper. Så når man går her, skal man holde øje med, hvor man går, fordi at der er det, der hedder en brown snake. Og hvis den bider dig, så kan du dø inden for 3 minutter. Og Sjold har set den. Det er for sygt. Da han skulle ud og bade, så han den og sendte mig en snap. Og så er der også en sort slange. Den dør du af inden for 24 timer. Men måske. Måske. Man skal i hvert fald på hospitalet, og man kan dø af den inden for 24 timer. Brun slange, der krasser man inden for 3 minutter, hvis du reagerer dumt. Så jeg har lært, hvordan jeg skal reagere, når en slange bider mig. Man må ikke bevæge sig, fordi der må ikke komme blod til omløbet. For giften skal blive i fedtlaget, og ikke nå ind i dine blodbaner. Så man skal forholde sig helt roligt, og man må ikke gå i panik. Hvor det sygt egentlig. Derudover så er der også kænguruer overalt, men det kommer jeg også til at se her i vloggen. Jeg synes, det er for sygt. Hvor mange kænguruer har du kørt ned? Okay. 3. Det er fordi, de bare hopper ind foran bilen, når bilen kører, så du kunne ikke gå for det. Nej. Og alle biler har sådan en kæmpe, ja, sådan gevir foran. Bodbar. Hvad hedder det? Bodbar. Bodbar. Foran så vitterligt grundet kænguruer. Så gik man her. Hvor er den bil? Er det den hvide? Mm. Og hernede, der bor Skjolds chef. The manager. Så
Så han har åbenbart fået skaffet den der bil til vores tur i dag. De inviterede os også på dinner her en af dagene. Det var ret hyggeligt. Så fik vi flæskesteg med mashed potatoes og grøntsager. Det her, det er en bubar. Altså, alle biler skal have den. Nå ja, og så render der også bare frie heste rundt over det hele, så ja, der er nogen deroppe, og de går lidt rundt over det hele. Vi sidder i en luksusbil, og den er helt ny. Det er sgu noget af en opgradering fra Buggy'en. Buggy'en er den der lille bitte, lidt sjov en, men den er gået i stykker. Jeg blev kidnappet af en australier. Where are we going? Væk. Væk. Nu har vi været her i 5 dage. Adios. Jeg håber, vi kører hesten ud. Nå ja. Se, hvor mange skovheste der er. Se, hvordan de er deroppe. Det er altså lidt sjovt. Det her, det er floden, der sådan bugter sig igennem hele Turin Gates. Og når man kører i venstre side her, så skal du køre i den forkerte side. Og jeg prøvede faktisk også at køre i venstre side. Det kan I se på min Instagram. Jeg håber, vi ser nogle kænguruer i dag. Jeg synes, det er ret vildt, hver gang man ser kænguruer, fordi det er bare sådan, what? Er vi en zoologisk have? Der er seriøst de vildeste dyr her. Og så kommer der nogle fugle flyvende, og så er det bare sådan helt ægte papegøjer, altså dem der, man ser på film. Der er også bare jævgeder, altså der er sygt meget. Lige nu der kører vi ved verdens bredeste canyon. I kan lige se den her. Det er en kløft, en bred en kløft. Og det er sgu der, vi skal ned i dag. Vi er lige gået ud af bilen, fordi der var lige et rigtig flot spot her. Wow. Man kan ikke engang sådan opfatte det helt på kamera, men det er virkelig pænt. Der er et helt brændt træ, fordi jeg ved ikke, om nogen kan huske dengang, der var alle de der. Der var virkelig mange skovbrænde i Australien, så der er blandt andet sådan helt brændt træ der. Jeg tror, det er 4 år siden, eller så. Man kan godt se, at meget af skoven har været helt brændt ned, og sådan, ja, prøv at se herovre. Det er jo bare sådan helt brændt bak. Det ser sgu for vildt ud, det her. Det er ikke lige hver gang, man kommer og kører forbi sådan en Grand Canyon her. Nu venter min mouse på mig. Så vi valgte lige at parkere bilen og gå ud og vandre på sådan en rute, vi lige har vandret på. Nu er vi på vej hjem, og det er faktisk blevet virkelig varmt, sådan lummert. Nu skal vi bare hjem af. Vi er også ret sultne, så vi skal have noget frokost. Der var bare en rigtig stejl bakke til sidst. Tak. Er man tørstig, fordi man sveder? Nej. Hvorfor bliver man så tørstig? Det må have noget med hinanden at gøre. Så er der frokost, og skal jeg få noget, vi lavede en anden dag. Det ser ikke godt ud. Men det smager godt. Det holder bare her. Ja. Sådan er det. Vi to skulle også lige en lur, og nu er klokken 16:54. Min kæreste er i gang med at træne. Det kan jeg ikke nå. Hop. Nej. Jo. Nej. Ja, jeg tror, jeg træner pro. Jo. Hop op. Nej, jeg kan. Jeg kan ikke hoppe på den her med sutsko. Alt eller intet. Det kan jeg ikke nå, det ved jeg bare. Jeg bliver ventet så over. Hvad? Kom så. Vi pranker lige min kæreste med at sætte bamse og kylling i hans høretelefoner. Det er sådan my kind of humor. Jeg har den her. Er det god musik? Ja. Lige her. Ja, pause. Alarm. Bom, bom, bye. Action. Men jeg har sutsko på. Hvad er det, du plejer at gøre? Du gør sådan her. Jeg skal passe på her. Har jeg kørt i? Og vi sidder fast pt. Markus formåede den at køre ned i grøften. Det her shipning, det er det, alle drenge laver som cardio hver dag. Så står de herude. Skjold blev lidt varm efter sin træning, så nu er vi på vej ned for at bade i floden. Jeg har ikke badet dernede før nu. Skjold har badet dernede før, og det er jo efterår her nu, så det er ikke lige sådan mega varmt. Så jeg lige hoppet i badedragten, badeshorts, klipklapper. Og så må vi bare lige tørre, mens vi går op, men jeg tror, det er koldt. Hernede har folk sådan camping og sådan noget. Og så ligger floden lige hernede, og vores hytte er lige der. Ej, det bliver koldt. Det er vinterbadet lige her. Der er ikke så dybt for få. Gør lige det der med hår, det der seje. Jeg har det rart, hvad med dig? Det
dejligt. Men det er mega koldt. Hvad har du at sige til det? Jeg har bare at sige, at det er vildt fedt, og måden, jeg er i Australien lige nu, er bedre i en flod, man kan drikke af. Se. Og smagte lidt af mos der. Ja, det er fordi, du violer jorden op. Så du kan se, hvor rodet den er sat op og drikke det. Kan du se på din mos, når du træder her? Ja, så kommer det op. Det skal man ikke drikke. Kom. Ej, det var rart, og jeg har det så behageligt lige nu. Altså, det var virkelig koldt, men det var så fedt. Altså, virkelig. Det er en pizza. Nej, det var ikke så godt. Kom igen. Nu prøver jeg igen. Par to. Lidt brændt. Hvad laver det til os? Omelet. Omelet. Så er der mad. Omelet og noget brød. Jeg har taget mit hyggelys hele vejen med fra København af, fordi at jeg vidste, at vi skulle sove i en eller anden kælder. Så nu er der blevet gjort klar hernede. Den her bamse fik jeg af min kæreste, da jeg kom. Vi kalder den Sydney. Nå ja, tryk på den. Og ja, vi har de her dyr på væggen, men jeg er blevet venner med dem nu. Så nu skal vi se film på min iPad. Og i morgen er det lørdag, og så er det weekend, og så skal vi se, hvad der sker. Så jeg vil bare sige godnat, og vi ses i morgen. Velkommen til en ny dag. Klokken er faktisk ret mange, men det er fordi, at vi har bare ligget her og sumpet hele dagen. Det er nemlig lørdag, så det er sådan vores første weekend her. Der var en mus i nat, og den larmede så meget. Jeg tror faktisk, der er flere. Jeg så i hvert fald 3 mus. Jeg ved så ikke, om det er den samme, men der er i hvert fald mus. Vi skal lave en musefælde i dag, sådan så vi kan få ram på den, fordi den vækkede mig hele tiden. Så i dag er det lørdag den 15. april 2023, og klokken den er 15.15. Vi er på vej ud nu igen på noget eventyr. Jeg har blevet taget nogle fiskestænger med. Jeg tænker, at vi skal fiske, og det har jeg aldrig prøvet før. Vi vil også rigtig gerne ride på de her heste, der er. De er ret søde. Nogle af dem har fået sadler på i dag. Så skal der lige afleveres noget bambus. Og der er sådan nogle mini-heste herhenne. Jeg vil gerne lige prøve at gå hen til dem for at sige hej. Lad os da håbe, de vil sige hej til mig. De er ret cute. Det er vitterligt baby-heste. Altså en low-key lidt bange for heste. Fordi jeg synes, de er lidt uforudsigelige. Nu kommer den mini-hest. Du skal ikke være bange. Der er bare en, der knækker nogle træer deroppe. Den fik et chok. Den har sådan en kaktus i håret eller sådan noget. Fuck, de nuttede dem her. Og i dag er det rigtig godt vejr. Det er sådan 20 grader eller sådan noget der, og det har faktisk været ret koldt de her dage, fordi som sagt er det efterår. Hvad med den her? Vil den sige hej? Ja, yeah. Og skjold render rundt derovre. Nå, hvor kom vi fra? Vi skal lige have nogle musefælder, som sagt. Nå. Der er sommerfugle overalt lige her. Der sker noget nyt spændende hver dag. Pænt sted. Skjold vil gerne have, at vi skal ind på den anden side. Så jeg tror, vi er nødt til at gå over vandet. Altså, hvor vi lige tager vores sko af og sådan. Vi har set fisk, der hopper op her. Det så ret sejt ud. Der er i hvert fald nogen. Jeg har lige spottet en kameleon. Nu er den lige sådan kamufleret sig lidt, men den er lige der. Og den raslede sygt meget. Den er ret stor, men Skjold han siger, at der findes 4 gange så store. Så. Og der er en masse fisk, der plasker her, men vi har ikke lige fået bid. Nu skal vi videre af floden. Vi over den der. Hvor skal vi derover? I slangeterrænet. I slangeterrænet. Ej, Skjold. For at give jer en følelse, hvordan det er lige her, så dufter der af tropesuge. Og så kan man høre bjerggeder. Og nu skal vi hen et sted, hvor der 100% er slanger. Skjold, har du tænkt det der igennem? Wish me luck. Jeg var lille, så legede jeg altid sådan her steder, at man boede ude i skoven. Altså, ja. Det er nu, man skal passe på slanger. Man skal i hvert fald bare passe på, at man ikke træder på dem, fordi så bider de en. Og så dør du. Hvad laver du her? De er altid meget nysgerrige, men jeg kan ikke finde den her. Der er den. Ja, den er lige der. Så, her er der en flok bjerggeder på vej. Går tur. De glor også. Der er sådan nogle unger der, som I kan se. Og så er der sådan lidt større her, og sådan... Ej, der er ret mange lige her, faktisk. Det er så sjovt, sådan noget der. Der er simpelthen så mange dyr i Australien med Sebastian Klein. Mm-hmm. Hvad har du at sige? Hvilken lyd er det, vi hører lige om lidt? Det er kakaduer. Kakaduer, hvad lyder de sådan? Det lyder som aber.
på wombat-jagt. Skjold, han har set wombats før. Og det er på de her tidspunkter, de kommer frem. De er meget sky, men de kommer frem, når det er nat. Slumbat. Vi var lige ved at køre en kænguru ned. Jeg fik det desværre ikke på kamera, fordi det var lige efter, jeg havde slukket mit kamera. Men den kom bare hoppende, ding, ding. Og så bremsede han, og så hoppede den ud igen. Men det var sådan en lille baby-kænguru, den var ret nuttet. I dag er det tirsdag den 8. februar 2023. Ja, ej, skjold. What? What the fuck? Hvad dato er det? Kom med det rigtige. Søndag 16. april. Okay. Det graver. I dag er det søndag den 16. april 2023, og jeg står lige her med min mand. Kom nu. Ja, sagen er den, at vi har fanget musen, og den er så nuttet. Det ligner en lille dværghamster. Så nu sætter jeg den ud i det fri. Jeg vil gerne have den på vloggen, fordi den er så nuttet. Altså, jeg vidste slet ikke, at mus var så nuttet, for jeg tror aldrig rigtig, jeg har set en ægte mus. Kun rotter, og de er altså ikke søde. Men sådan en lille nu. Jeg kan mærke, den er derinde. Bare lad den ligge, så kan du så hoppe den lidt over. Den står sådan her og laver bombastic side-eye derinde. Se, den er bange, skjold. Den var hurtig. Den er fri. Og nu skal vi lige have en vasketøj, fordi vi har vasket noget tøj. Mandag den 17. april 2023, og jeg ligger heroppe i hytten. Jeg vågnede klokken 5:45 om morgenen sammen med min kæreste, og gik op i hytten sammen med ham. Fordi jeg tør ikke helt ligge ned i den der kælder alene, når det sådan er nat. Jeg kan bedst lide at være der med min kæreste, og sætte der. Også hvis der skulle komme en kæmpe edderkop eller sådan noget, så kan jeg bare bedst lige have natter. I dag er det mandag, og det er sådan første mandag, jeg vlogger. Det, der sker nu, det er en hverdag, så min kæreste og alle de andre drenge, de er på arbejde. Så de er lidt rundt sådan her på grunden for at lave noget tømmerarbejde. Og derfor, der ligger jeg bare her. Men i dag skinner solen, og det er faktisk sådan 18-20 grader, tror jeg, så det er godt vejr. Okay, så klokken den er lige blevet 12, og jeg tænker, at jeg vil hoppe i bad. Det er mega koldt om aftenen, og når solen ikke er fremme, men når solen er fremme, er det virkelig varmt. Og den her hytte bliver virkelig sådan varmet op, så jeg ligger bare svedere. Nu vil jeg bare hoppe ind i bruseren. Den ser sådan her ud, og så vil jeg lige få et velfortjent bad. Og så ses vi igen lige efter. Jeg har fået lavet nogle nudler. Gudkendt. Når jeg har fået spist, så tænker jeg faktisk lige, at jeg vil gøre lidt rent, fordi at der er lidt ulækkert. Yes, hausfrau her. Okay, så jeg er helt færdig med at gøre rent nu. Det var virkelig tiltrængt, og jeg har fået gjort rent på badeværelset og i køkkenet, og sådan, ja, farvet og det hele. Jeg har også lige hoppet i min kærestes hoodie. Elsker, og hvorfor dufter ens kæreste så godt? Altså, jeg kunne dufte ham sådan konstant. Nå, men jeg har lige fået en besked fra ham om, at han er på vej hjem. Klokken den er lidt over 15. Jeg skal lave en ret, som jeg faktisk har fået inspiration fra HelloFresh. Det er sådan en meksikansk inspireret linsegryde. Så det skal jeg simpelthen gøre. Så jeg skal til at koge dem her. Og så har jeg lige fundet nogle af tingene frem, der også lige skal hakkes og sådan noget. Og jeg har bare sådan fuldstændig gjort alt det her rent, så det er så rart. Sådan alt skinner virkelig. Så jeg vil egentlig bare begynde at lave lidt mad, og så må jeg bare lige vente på, at han kommer hjem. Trænemus. Er det hårdt? Ja. Nå, så vi kan se, at min kæreste kommer hjem, og jeg er fuld i gang med at kokkerere den her ret. Så har jeg lavet mad. Det er den her, vi skal bruge. Så topper vi det med lidt ost, så det smelter, og så har jeg lavet en virkelig god guacamole. Og så cruncher man dem her ud over retten, så der kommer lidt crisp. Og Skjold har lige sin chili her. Sindssygt jo. Jeg har lige spist mad med linse i. Linse og grøde.
Hey guys. Alle hestene, de slap sådan løs i går og kom hen på en eller anden camping site, hvor det ikke er meningen, de skal være derhenne, så folk gik lidt i panik. Og så så jeg dem så løbe tilbage på græsset. Det så for sygt ud. Der kom bare sådan en helt flok heste galopperende. Åh, jeg blev lige forpustet. Så klokken den er 11:29 nu, og jeg har simpelthen sat mig for at gå en lille tur. Eller, det er nok en af de længere. Min kæreste, han hoppede på arbejde her i morges klokken 7, og jeg sov lige videre. Og så har jeg bare fået lidt morgenmad, og sådan lå bare i sofaen og slappet af. Men så tænkte jeg, at jeg bare gerne lige vil ud og gå lidt og se nogle ting. Jeg håber, at vi ser kænguruer. Det er sådan, jeg er totalt fan af kænguruer. Jeg synes, det er så sejt dyr, og de er her bare i massevis. Eller bjerggeder. Jeg tænker så, at jeg vil gå derhen, hvor min kæreste, han arbejder. Det ligger lige et stykke væk. Det tager i hvert fald sådan 20-30 minutter at køre derhen, så det tager lidt ekstra tid at gå derhen. Men altså, jeg har masser af tid, og ja, det er bare lidt creepy, fordi at jeg har ingen internet eller dækning eller noget som helst. Og jeg skal passe lidt på her, hvor jeg går, fordi at der er slanger, så sådan, jeg skal hele tiden kigge, hvor jeg går. Men det her, det er, hvor jeg går, og jeg har en lang tur ahead of me. Min kæreste og jeg, vi har kørt derhen i bil før, men jeg har lige prøvet at gå den. Det har de faktisk heller ikke, så vi skal se, hvor lang tid det tager at gå. Men det er sådan, at de er færdige med at arbejde om en times tid. Hvis jeg ikke når hele vejen derhen, så pækker de mig ligesom bare op, når de sådan kommer kørende imod mig. De der sommerfugle, ikke? De er ikke bange for mennesker, og de er over det hele. Nu skal vi se, hvor langt der når. Alle fuglene, der er her, det er også bare... Altså, man har aldrig set nogen her fugle før. Og noget af det vildeste, synes jeg, det var at se de der papegøjer. Jeg tror vist godt nok lige, at man havde kigget en gang eller tre, hvis der fløj sådan en flok pangfarvede papegøjer forbi i Danmark. Altså, det er så pænt her. Jeg tror ikke engang, man kan fornemme det på kamera, men jeg føler sådan, jeg er med på Pocahontas. Og så gik man her. Nu kommer der en stejl bakke, som jeg skal bestige. Det går allerede ret meget opad her. Men ja, der er ret mange bjerge og bakker. Og jeg ved, at jeg skal gå rigtig meget opad. Altså, det er fucking stejlt her. Det er virkelig stejlt. Det er ligesom at gå Stærmaster. Der er papegøjerne. Der var helt røde papegøjer, de der. Nu går det nedad. Meget endda. Der er nogle bjerggeder deroppe, og den ene af dem nøs lige, og jeg fik et kæmpe chok. Der står en der. Her er der også nogle cabins. River cabins. Alle husene på det her resort, det er sådan virkelig spredt ud, fordi at de gerne vil have, at man, når man kommer, så skal det være så privat som muligt. Så man er virkelig langt væk fra sådan alt og alle, når man er her. Der er for eksempel også en hytte derinde. Det er sådan, så ligger den bare der. Nu er jeg nået til den lille bro, som vi altid kører over. Jeg har det virkelig varmt. Jeg har lyst til at hoppe i vandet. Det er også bare helt klart floddrikkevand. Men nu ved jeg også, at jeg har gået nedad rigtig lang tid, og jeg er nede lavest. Så nu går det opad igen. Som I kan se, går det allerede opad her, og så hele vejen op. Stærmaster part 2. Det er seriøst fucking hårdt, det her. Det går også bare kun opad fra nu af. Altså, selvfølgelig bestiger et bjerg, men det gør jeg egentlig også. Men jeg må bare holde ud. Altså, hvis man tager et løbebånd og sætter det op, så det her på sit max. Jeg går også bare mega langsomt, grundet at det går så stejlt opad. Det her må være dagens workout. Jeg troede lige, det ville være en gåtur derhen. Ikke en bjergbestigning derhen. Ej, hvor er det varmt. Ej, jeg kommer til at lugte sved, når jeg så ser skjold. Åh, nu piver det i mine ører. Min skinneben brænder. Wow, en workout det her. Man glemmer lidt, at man ikke bor i flade Danmark. Åh, der er et lille dyr. Farvel. Jeg tror, at det der, det er toppen. Jeg tror sgu, det er toppen. Ej, jeg glæder mig. Ej, jeg tror, de kommer nu. Hey. Fuck, det er hårdt. Ja, jeg tror. Hej, Poncho. De hører fucking godt efter. Det gjorde min mors hund ikke. Ja, ja. Jeg kan jo lige. Jeg har flere. Ja, der er en lille smule i dit rum. Jeg står lige i køkkenet, og det er mega godt vejr. Det er sådan totalt sommer-vibes. Men jeg skal lige sætte af noget guacamole, fordi vi har gemt noget af det, som vi lavede i går. Eller som jeg lavede i går. Den her mexicansk inspirerede linsegryde. Og det smager sygt godt med guacamole også. Og jeg svæver de her avocadoer, der er, ikke? Altså, aldrig har jeg set så lækker en avocado før. Kæmpe kerne også. Virkelig stor kerne. Og den er så god til at lave guacamole ud af, fordi den er bare så creamy. Og så er de også ret store. Salt. Ej, var det nogle gode avocadoer, jeg kan sikkert komme over. Get you a man, der skærer osten ud i strimler, fordi jeg kun vil have strimleost oven på min ret. Jeg drysser lige med lidt coriander. Så er der lavet mad, og det vi har bare varmet det samme, og lavet en virkelig god portion guacamole. Klokken den er blevet 16:23, og... Skjold og jeg, vi er på vej hen, fordi vi skal prøve at kano. Hvad hedder det?
Sejlikano. Så der er vi på vej hen, og vi får aftensolen. Så vi skal ned og sejle den der flod, som jeg gik forbi i dag, som jeg viste jer. We are on adventure part 3. Glæder mig. Så skal vi ned til The Canoes. Og faktisk, da jeg ikke var her, der boede Skjold i den der hytte der. Men så flyttede de, da jeg kom. Fun fact, det er vandet, der laver de her. Det har jeg lært af en vis person. Det er også her, hestene går ture. Det bliver spændende, det her. Hvilken en skal man tage? Det glæder jeg mig til, Skjold. Det er ægte Pocahontas, det her. Så skal vi høre. Hvor går jeg hen herfra? Ej, hvor godt. Så sejler vi. Ej, og der hopper sådan en fisk op. Tænk, at man sidder her i en kajak i Australien med sin kæreste. Det er simpelthen for vildt, Skjold. Jeg kan lige stille jer her. Så sejler vi. Der er helt stille også. Så kan man bare høre fiskene, der bliver plasket op, eller fuglene. Og altså, jeg synes faktisk, jeg har det for vildt lige nu. Det måske var krokodiller her. Det der, det lignede sygt meget. Jeg kan krokodille lidt langt væk fra. Det er papegøjerne. Jeg føler, jeg er sådan Sebastian Klein. Det er papegøjerne. Den siger hej. De siger... Åh, hvor vildt. Jeg fik det. Nu har vi kanuet, og det var rigtig sjovt og virkelig flot. Jeg ved ikke, hvad den laver. Den hygger sig, den der. Lejer heste ligger sådan noget. Jeg ved ikke noget om heste. Kæmpe dyr. Ad. Ad. Kunne I godt høre det der? Fuck, en lang prut. Wow. Jeg har aldrig hørt så lang en prut før. Virkelig flotte, store, seje dyr, synes jeg. Nej, den kommer hen til mig, den der. Hello. Hello. Ej, hvor den stor. Hello. Hello. Ja, jeg var på heste. Men kan du godt fortælle mig, hvad du er i gang med at lave? Jeg må lave pandekager. Hvorfor laver du pandekager? Jeg lyver alt. Moms. Nej, ikke 9. februar. Det er den 19. onsdag den 19. I dag der er det onsdag den 19. 2023, og klokken den er lidt i 6 om morgenen. Det vil sige 5 et eller andet. Vi skal op nu. Og I skal med Skjold på arbejde i dag, fordi at jeg vil gerne have, at I skal se de kænguruer, han ser om morgenen. Så det bliver sjovt. Det er så her, vi arbejder. I dag skal der laves flashings. Det er ligesom at lukke enden til, hvis I sidder derovre. Så har jeg sådan et stykke metal. Altid med sikkerhed. Jeg har trukket det her ned, fordi I skulle lave lidt på det scene. Satan, der hopper frem. Oi. Lige kunne det sådan noget. Der er lidt mere til den her. Jeg skulle lige have det af. Der var der en stor, så var en wolf spider. Var der en mini huntsman. De her, de blev forstørret. Og de her, de blev forstørret med en hånd. Der er baby, dem her. Det var altså bare, der fjernede et af dem her. Og fortsætter, der gemmer sig rundt omkring. Det her, det er min arbejdsplads. Jeg får lige min kollega til at forklare, hvad vi laver nu. Okay, these are our support leg for our solar panel system we have here. So this is specifically set in that direction for the morning sun, through the afternoon sun to get as much sun possible. Charge the batteries to run the sun veil down the bottom. Yeah. Beautiful. Du skal lige forklare, hvad du har lavet. Jamen, jeg har lavet sådan nogle, der skal være bassing sengegavn, og de er lavet i sådan noget sequoia, som er det redwood over i USA, som er sådan verdens højeste træ. Så se, det er sådan, det gør til, hvor bred den planke er, ikke? Ja, og så har den fået sådan noget her, sådan noget her, der ligner honning. Der er sgu tumor takeover. Det her, det er, når den har fået wax. Det er det før. Kæmpe forfølge. Strong, man. Ja. Jeg lige får olie, så jeg må ikke træde der. Thank you.
sådan. Nok, jeg filmede slet ikke. Jeg er sikker på, at jeg filmede det der. Nu filmer den. Og hvis du vil se dig selv, så kan du dreje den her. Så står vi herude. Ude at arbejde. Klokken er lidt for mange, så vi burde arbejde. Men der er heste. Jeg ved ikke, hvordan gør man det her. Hvad går du laver, Hilde? Går og laver samfundstjeneste heromkring. Skal du være med i vores vlog? Jeg står her og fikser en eller anden idiot, der har ventet. Hvad er det, du laver, Markus? Siger du, der er en eller anden idiot, der har lavet det? Der er en eller anden idiot, der har væltet den, så at, den er flækket her. Det er skjold. Det er kun meget skjold. Idiot. Ja. Tak for i dag, bloggen. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men have et godt liv. Hvordan gør man? Hvordan slukker man? Jeg har ikke set noget. Så kan du oversætte bloggen tilbage. Har jeg haft en god dag? Ja. Nu er de som sagt kommet hjem, og jeg håber, at de nød den lille takeover. Jeg glæder mig i hvert fald sygt meget til at se, hvad de har filmet og til at redigere det. Men nu har vi lige lavet lidt mad. I kan se, hvad vi har lavet. Det her er nok den sundeste mand, jeg kender. Det her det er hans tallerken, og det her det er min tallerken. Kig! Jeg åbner min kuffert, og så ligger der en lille mus. Hallo, din lille mus. Den skal ud. Nej, nej, nej. Jeg fik det. Største chok. Ej, der er også muselorte her på min t-shirt. Hallo mus. Ej, hvor fik jeg et stort chok. Der er en mus i min kuffert. Det siger til skjold. Skjold, musen ligger i mit tøj i min kuffert. Den er mega bange nu, sikkert. Den er der. Den gemmer sig. Den spændes sikkert op. Jeg har ikke tænkt dig til den. Ej, den driller. Det er den, der har drillet hele natten. You can do it. Do it. Or you can make it like, remember that movie with Denzel Washington where he's got that sword that's got like three big holes in the middle of the blade? Du så sød. Det tøj med lige. Make them. Flat. Så hvad er det, vi har lavet her nu? Et groft snit af en kniv. Sådan. Vi er i gang med at lave vores egen kniv. Meget plads. Det er ikke så meget. Gør det på droppet. Okay. Ægte drengedrøm. Måden du skruede lyset helt op, umuligt skjold. I dag er det fredag den 21. april 2023, og klokken den er 5:46. Skjold er, at vi skal op på kanguru safari nu. Det er en idé, vi lige har fået. Han siger, at der er flest kanguruer om morgenen, og jeg vil gerne nå at se dem, inden jeg skal videre til Danmark, og jeg skal hjem. Hold kæft et år. Vi skal bare ud og se kanguruer, så yes. Vi har sat os. Vi sætter os i bilen nu. Himlen er sådan lidt lys i det. Men det bliver ret fedt, fordi at Skjold har altså sagt til mig, at de gange, han har set allerflest kænguruer, det har været sådan tidligere morgen, når der ikke har kørt biler før på vejene. Og han er lige i gang med at tørre ruderne af for duk, fordi det er ret koldt om natten, så der kommer sådan det der duk. Nu skal vi ellers bare tage nogle kænguruer. Den baby! Den baby! Ja. Bare silhuet. Nu! De er så lidt nuttet. Jeg tror, at næsten kænguru er blevet mit yndlingsdyr. Ja, lige så der. Der er mange her.
Nå, men solen er i hvert fald stået op nu, og vi har kørt den der rute. Vi så desværre ikke sådan vildt mange. Altså jo, de står der nu, de er ret langt væk. De er mega nysgerrige, står de bare. Det er flot, når de sådan hopper ved siden af bilen, og de hopper ind foran bilen og sådan noget. Men nu kører vi hjem. Så er der ægte solopgang ude i det fjerne. Vi kørte også lige ind på sådan en vej, hvor vi fik nogle andre shots af kænguruer. Og klokken er 6:35 nu. Jeg har også fået noget på min telefon, så det ligger op på min Instagram. Den her hest, den er så nuttet, og den er virkelig blød. Den er jeg ikke bange for. Altså, jeg har aldrig mærket en så blød hest. Og jeg lige givet dem det her halm. Og drengene, de gav dem halm, og de sådan løb rundt. Det så helt sygt ud. De er så glade. Så du, hvordan de løb rundt? Der er kaos udenfor, fordi jeg har lige opdaget, at hestene, de er løbet ind. Hvad sker der? What the fuck? Åh, de løber meget. Det er, fordi hestene, de er løbet ind på camping site. Jeg skal så lige ned og finde ud af. Og hestene går fuldstændig amok nu. De løber rundt. Altså, shit. Ej, jeg skal lige ned. Jeg kan se, at Skjold, han prøver at få dem ind med sådan noget hø og sådan noget. Jeg kan bare høre folk, der sådan, aah! Ej, de løber rundt. Hvad sker der? De er vist nogle banditter, de heste. Jeg havde godt hørt det sådan med, at hvis man åbnede gaten for at få bilen ud, så løb de hen for at komme ud. Så de ved godt. De har lige sagt, at der er en, der kom til at efterlade porten åben. Og så er hestene bare løbet ud, fordi at der er meget mere frisk græs herinde. Det er sådan her, hesten er, og så her har folk camping. Men hestene er ligesom løbet med ind. Og den der hesten er bare i hopla. Den der, den står og siger, jeg tror, det er fordi, det er dens venner, der er taget herud uden den kaos. Som I kan se, er hestene inde på campingpladsen, og det er ikke så godt. Som Skjold sagde, det står altså ikke i jobbeskrivelsen, hvordan man får hestene ind igen. De havde snedet sig ud af den der låge, da den blev åbnet. De savner hinanden. Baldur går sådan... Ja, det gør det der. Se, de går fuldstændig amok. Nu kommer deres venner. Nu kommer de. Drengene fik lige virkelig mange ind, fordi de går og svinger med nogle ting. Folk står også og kigger. Dygtige! Sådan! Hvor er I gode? Var det alle? Ej, hvor godt! Drama i gården. Sagen er den, at klokken den er blevet 20 minutter over 1, og jeg er virkelig træt, fordi vi har været op i sindssygt lang tid nu. Skjold, han har fået arbejdet, det han skulle. De har bygget et eller andet dernede. I så et lille klip af det. Og sagen er den, at vi faktisk skal til Sydney nu. Tilbage til Sydney. Da jeg ankom her til Australien, der var vi i Sydney i en weekend, og så tog vi herhen, og så har vi været her næsten 2 uger. Og nu tager vi lige tilbage til Sydney og får en sidste weekend der, og så skal allerede hjem i overmorgen på søndag. Du ser godt ud. Og så var hun tilbage i Danmark. Det var jo så min anden tur til Australien inden for 2 måneder. Det er lidt vildt. Men jeg havde simpelthen sådan en god rejse, og det var så fedt at opleve. Og det var virkelig sådan en anderledes rejse, som I nok lagde mærke til i vloggen. Jeg er i hvert fald vildt glad for, at jeg tog afsted igen. Næste gang jeg ser min kæreste, det er forhåbentlig på Bali her til juli måned. Så vi skal lige undvære hinanden igen her i 3 måneder. Og vi plejer faktisk kun at undvære hinanden i 2 måneder, så det bliver lidt stramt. Men det var virkelig fedt at se ham, og... Og så kommer han forhåbentlig også snart hjem. Og så flytter han faktisk herind. Det glæder jeg mig til. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Og jeg håber virkelig meget, at I nød vloggen og kunne lide at se, hvad vi rent og lavede. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv heste. Fordi af en eller anden grund var der sygt mange heste med i den her vlog. I hvert fald tusind tak, fordi I har set med hele vejen hertil. Og så ses vi forhåbentlig i alle mine nye fremtidsvideoer de fremtidige mandage. Hey.